Kunne du tænke dig at komme til Afrika og hjælpe folk i nød? Så se med her. Hej og velkommen til Abroader. Her hos Abroader har vi lige skabt et helt nyt projekt, hvor vi tager hele vejen til Afrika for at hjælpe med infrastrukturen i Addis Ababa. I Addis Ababa har jeg set med mine egne øjne, hvor slemt det er for kvinder og børn. Men der er håb. Brook Hills, en NGO ledet af Yemamu, er i gang med at ændre hele infrastrukturen i Addis Ababa. De børn, der plejer at arbejde på skraldepladserne, går nu i skole igennem Brook Hills. Kvinderne, som bor ude på disse dumpsters, hjælper han også med at skabe deres egen virksomhed, hvor de laver deres egne smykker og sælger det online. Yemamu har selv levet sådan et liv, og derfor ved han også præcis, hvor han skal starte henne. My name is Imam Ahmed. I'm from Ethiopia, Addis Ababa, and I'm a co-founder and executive director for Brook Hills Development Organization. Brook Hills is established in 2016, and we are working with children and women users in the community in Addis. And the community is called Koshe, where the trash dump is, and we have different activities and program in Brook Hills. And we are here, me and Alex, to welcome you and to show you around and to work with you guys. And we cannot wait to meet and see you. And thank you for helping and be a part of the organization. God bless you. Take care. I programmet har I selvfølgelig også en mentor. Han hedder Alex. Han er min gode gamle bedste ven fra Afrika, og han er rigtig god at tage en snak med. Så hvis du nogensinde har brug for en snak, eller har brug for at komme ud og drikke en øl, jamen så er Alex den rette fyr at invitere. Hi, I'm Alex. So I'm here always, whenever you come. You can see me, and we can work together, and we're gonna have fun and good time. Vi har sat det helt op for dig, og det kunne faktisk ikke blive nemmere at hjælpe andre. Så hvis du har lysten til at skabe en forskel, men også gå igennem en selvudvikling, så synes jeg helt klart, du burde gå ind på vores hjemmeside abroader.dk og ansøge om at være en del af NGO-programmet.